Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I må ikke sige det. Okay, jeg har en hemmelighed for jer. Ja. Og i dag skal vi spille Fortnite, ja. Det har I nok regnet ud på titlen. Og thumbnailet. Ja. Hvor jeg lige ser. Ja. Ved du hvad? Jeg siger det bare. Jeg har fået Battle Passet i denne sæson. Og vil I se min skin? Jeg har faktisk 5, jeg tror, jeg har 6 skins, eller så er det 5. Og værsgo. Voila! Og ligesom jeg sagde i den anden video, som lød lidt cringe. Det lød meget. Det lød lidt for meget. Ja, I kan bare se, hvad der sker. Bombastic! Det var lækkert. Og nu håber jeg det godt nok, at I kan godt se, at jeg har fået flere levels. Okay, 59, det. Og jeg har også fået en dans. Jeg håber, I kan høre det. Undskyld, hvis det er lidt skævt. Jeg kan ikke godt få det kamera, det står lidt skævt. Det håber jeg ikke. Imens jeg er i gang med at dræbe nogen, så håber jeg da ikke, at iPad'en, kameraet og iPad'en, det vælter. Nå. Og se. Den her, den er god til den. Jeg fortrøjer den der. Den her. Ej, hallo. Den der. Nej. Jeg har også fået en ny loading baggrund. Okay, nu står den lidt godt. Og I kan se, at jeg har med 2 professionelle. Jeg ved ikke helt, om det er professionelt. Den der højtaler og den der højtaler. Det er der, hvor der kommer lyd fra. Og så har jeg nogle trommer der. Det her, det er faktisk ikke mit rum. Så har jeg en PlayStation der. Så har jeg. Ja, det er ikke engang mit, det her. Hvorfor siger jeg, har jeg? Så er der 2 senge der. Ja. Oh shit, så jeg håber, jeg har tid til at sætte iPad'en. Det har jeg ikke. Godt. Så sætter jeg den godt. Og jeg siger det bare lige. Denne gang har jeg ikke noget at drikke, fordi det lyder også lidt cringe, der bare sagde. Jeg sagde, jeg var bare gav min Pepsi Max. Dengang har jeg så ikke lige en Max, og jeg har ikke noget at drikke. I kan godt høre, hvad jeg siger. Det håber jeg da i hvert fald, ellers så bliver det en meget cringe video. Hvor jeg ikke engang snakker, det er bare lidt. Shield motion. Woohoo. Smager den bil. Okay. Jeg spiller ikke lige min skui. Hvad er det?
Firebending. Den er god. Hvad var det? Jeg prøver faktisk lige uden shotgun. Jeg prøver den her rundt uden shotgun. Det lyder meget mærkeligt. Jeg prøver lige. Jeg ved ikke helt, om jeg overlever. Det tror jeg så ikke lige, jeg gør. Lad os nu prøve. Er det en SMG? Ej, okay. Nå, det er ikke den samme, jeg har på mig. Nå, så kører vi. Jeg vil hellere have en hurtig bil. Jeg skal køre hen og gå ud af bilen og nakke nogle folk. Tankstationen, den sprænger i luft. Nå, okay. Okay. Der er ild i tankstationen. Nå. Ja, jeg tror, der er ild i 3. Jeg tror bare, hvis jeg går, jeg fører. Jeg skal ikke træffe. Okay, jeg holder faktisk selv lidt inde. Og nu holder jeg inde. R2. Okay, så kører jeg jo bare. N2. Ja, så bremser jeg. Handbrake. Det lød ikke særlig godt. Jeg tænker, jeg tager til game. Jeg er lige landet, og så mister jeg meget liv. Jeg er dårlig til Fortnite, og det er ikke min skyld. Nej. Nu vil jeg gerne have en ny avatar. Hvor mange har jeg? 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 5. Næste gang jeg laver en video med Holddæk. Den er pink. Jeg tror lige, jeg gør sådan der. Næste gang jeg laver en Fortnite video, så skriv lige i kommentaren, hvilken jeg skal have på. Hvilke af dem skin jeg skal have på, mener jeg også. Lighter. Den der. Jeg har den ikke i guld. Så den der. Sådan. Jeg har den godt, så passer det til. Den der. Den passer perfekt til, når jeg trykker play. Nej. Hvad sker der med min skærm? Okay, jeg gør det selv. Jeg er ikke sjov, Charlie. Hvorfor siger jeg er ikke sjov, Charlie? Hvorfor giver det overhovedet mening at sige mit navn selv? Okay. Hvis jeg nu vinder det her game, og jeg skal ikke synge, hvis jeg nu vinder det her game, ja, så tænker jeg, at jeg lige glemmer, hvis jeg nu har fået nogle stjerner på Battle-passet, så jeg kan claim et eller andet. Jeg har meget med spraymanen på mig. Nu kigger jeg lige nu jord. Nej, jord. Den der.
Nej, den her. Ja! Jeg har ikke prøvet den endnu. Okay, det var bare oveni. Nå, den her video, den har været 10 minutter og 10 sekunder. Charlie, du er en handicappet, fordi du skal ikke synge i dine videoer, så stop dog. Når jeg siger, at jeg ikke skal synge, så stopper jeg ikke. Og det er det, som jeg hader, og jeg gider ikke synge mere, vel? Det er godt, Charlie. Hold kæft. Nu tænker jeg bare, at jeg snakker i stedet for at synge. Der er ingen, der gider at høre på det. Der. Jeg prøver stadig lige at klare. Den her video, den klarer jeg uden shotgun. Er det en aftale? Tak for den aftale. Tak for den aftale. Jeg har ikke engang fået et svar, fordi jeg ikke engang kan høre, at jeg vil sige noget. Charlie, jeg har sagt, du skal fucking lade være med at synge, og nu bliver du ved. Hey! Den der har jeg allerede. Okay, så løber jeg. Stop, Charlie. Hvis du nu møder nogle folk, så får det lige med SMG'en lige in the face. Jeg kan høre andre. God. Ellers er det bare mig selv. Ah! Jeg gider ikke karate på, vel? Nej! Ja, det var godt. Jeg har puttet laderen i for helvede. Hallo? Kør! Ja. Jeg har plukket stikket i for helvede. Undskyld, hvis det er pissekedeligt at se på det her. Det er bare en lortecontroller. Det er bare fordi, den her overblade, den er helt fucked up. Min onkel, han har også lige købt 2 controller til mig og en laderstation. Det er bare luksus. Og den lader, den er godt nok heller ikke. Altså, det er sådan et sted, hvor jeg kan sætte den på. Ej, jeg vil gerne bevæge mig. Jeg kan dø for helvede. For helvede. Ja. Ved du hvad? Den har sgu ikke noget strøm. Vent! Den gjorde det! Undskyld, hvis det er piskedeligt at se på det der. Det er bare noget lort. Jeg gider ikke engang finde mig i det. Jeg gider faktisk aldrig finde mig i det. Jeg håber, at der ikke er nogen, der er bushcamper. Okay, det fandt jeg så lige ud af, at der er ingen, der gjorde der. Er der nogen, der skal stencamper? Det tror jeg ikke, man kan. Jeg tror ikke, man kan være i en sten for helvede, Charlie. Jeg vil... Nej! Jeg vil... Den er i uploaden! Jeg skal trykke på PS-knappen, før at den er med... Før at det går der... Det går væk.
knap. Shit. Nej. Den er i opladeren. Nej, den er i opladeren. Den er i opladeren. Ej, så hvis jeg nu kommer i kamp, så er det noget lort. Ja, så det bliver en kedelig video, det her. Nej. Jeg bliver i hvert fald sur i den her video. Hen og samle det op. Når jeg skal til at gå, så... Nej. Når jeg skyder nogen, så... Når jeg kommer i fight... Ej. Gider jeg ikke det der? Jeg har ikke gjort en skid mod den. Jeg har selv. Skal jeg det her stik ordentligt i, eller hvad? Prøv at hæve det ud. Ind. Nu er det inde igen. Ja, jeg har forstået. Forstår det nu? Ja, jeg har set det der. Ja. Behøver du ikke komme frem mere, vel? For helvede! Nej! Nej! Ved du hvad, du kan skide mig i munden, eller hvad det der. Ja, jeg har hørt det, ikke også? Jeg har hørt det! Jeg har puttet stikket i. Ja. Yeah. Det er godt. Så virker det. Ja, jeg har set det der for helvede. Nej! Hold kæft, det bliver en lang dag. Ved du, jeg skal... Min onkel har fået ladestationen. De der controller, de er bare ikke kommet. Og den her controller, den er fucked up også. Ja, og det er ikke engang controllerens skyld. Det er fordi, det er en lortelader. Jeg skal ud til min onkel i morgen, og så hente den skide ladestation. Yeah, jeg kan gå. Nej! Jeg går 1 centimeter, og så kommer det igen. Ja! Jeg må ikke løbe. Nej. Hvad jeg prøver. Ved du hvad? Jeg tror, jeg vil slutte af for den her video, fordi den skal lige holde sin fede kæft. Den er idiot! Jeg ved du hvad? Farvel. Vi ses i næste video. Hej hej.